Hej, og velkommen til næste afsnit til TV-RAF. Vi har Jemima her. Hej. Ja, yes. Og i dagens anledning, så har vi nogle gæster. Vi har Clara her. Sig hej. Hej. Og så har vi Andreas her. Sig hej. Hej. Kan du sige hej som en ikke-retarderet? Okay, bare sig hej. Nej, sådan helt normalt. Hej. Altså, vi prøver lige igen. Sidste gang. Prøv at sige hej. Hej. Det kan han ikke. Okay. Okay. Vi Jeg kan godt sige hej. Okay, prøv at sige hej så. Hej. Godt. Så Andreas, hvad skal du være, når du bliver stor? Frisør og hotdog. Frisør og hotdogmand? Nej, kun frisør, mener jeg. Okay, du kan godt have en pølsevogn og sådan sætte i hotdogs. Det er faktisk meget lækkert, tror jeg. Okay. Det tror jeg godt, man kan tjene godt på. Det bliver godt. Okay. Hvad skal du være, når du bliver stor? Frisør. Skal du også være frisør? Okay, ja, det er åbenbart på mode lige nu. Hvad med dig? Jeg ved det ikke. Var det ikke noget, du ville være YouTuber? Der er du. Jo, jeg vil være YouTuber. Yes, det var det, du sagde. Har jeg og hørt. Like. Og hvad? De skal like. De skal like den her video? Ja. Yeah. Yes, og hvad skal de mere? Subscribe. Ja, abonnere på den. Det er rigtigt. Det er det, de skal. Okay, jamen det var godt. Hvad skal du så lave på din YouTube-videoer? Onde ting om Morten Mønster. Mønster Danny! Okay. Er du fase, Morten Mønster? Morten Mønster, han er dårlig. Okay, yes. Godt, jamen Andreas, så er vi tilbage til dig. Prøv at se, om vi kan holde sådan en normal facade den her gang. Hvor gammel er du? Prøv at sige det med ord. Prøv at sige det sådan med... 7 år. 7 år, okay. Hvornår bliver du 8? Er det i år eller næste år? Eller hvad er det? Det er om 3 måneder? Nej, det er til næste år. Det er til næste år, okay. Yes. Og vi er i marts måned i dag. Så, okay, jamen så, Clara, hvor gammel er du? 9. 9 år. Og hvornår bliver du 10? Til næste år. Til næste år også, okay. Yes, jamen fedt. Godt at hilse på jer, og vi har fået lov til at filme jer, og glad for, at I vil være med. Jeg er 5 år. Det ved vi godt. Og hvornår bliver du 6 år? Den 20. Nej, ja, til sommer, ikke også? Den 20. sommer. Juli. Ja, siger vi bare. Hvad er det? 20. juli. Okay. Ved du hvad? Vi skal til at sige farvel. Og tak for alle, der ser med. Kan du sige farvel? Nej. Okay. Kan du sige farvel? Farvel. Og kan du sige farvel? Tak farvel. Okay. Kan I have det godt, og vi ses næste gang.